EF blev skabt efter 2. verdenskrig, fordi Europa lå i ruiner, og franskmændene var bange for, at når Tyskland blev genopbygget, så blev de en trussel. Så i 1951 blev EKFS etableret. Landene, som var medlem, var Tyskland, Frankrig, Italien, Holland, Belgien og Luxembourg. EKFS var et samarbejde omkring kul- og stålindustrien. EKF blev etableret, fordi man troede, at hvis landene var i et tæt samarbejde, ville de ikke begå krig mod hinanden. I 1957 underskriver EKFS Rom-traktaten, som fjernede den indbyrdes told, så man kunne handle frit med penge, varer og arbejdskraft. I 1957 kom så Euratom-traktaten, som var et samarbejde om atomkraft. Så besluttede man at kalde det EF, Europæiske Fællesskaber. I 1993 kom så Maastricht-traktaten, opkaldt efter den hollandske by Maastricht. Der blev EF omdøbt til EU, Europæisk Union, som blandt andet gjorde sådan, som man havde fælles valuta i landene, som var med i euroen. EU gjorde sådan, at man så fik flertalsafgørelser, og landene skulle stemme for eksempel om de ville have euro som valuta, hvilket Danmark i 2000 stemte nej til. Efter Rom-traktaten er EF og EU gået fra 6 til 28 lande.